Hej YouTube. Hej YouTube. Og i dag vil vi spille noget Take. Og jeg optager, og min makker optager. Og jeg kan se min makker. Han hedder Mathias. Og vi vil spille Take. Og lige hvad skal lige gøre nu. Og hvad skal vi? Vi skal spille Take. Og jeg skal have lavet noget. Okay, hvad skal jeg lave? Jeg skal have lavet... Jeg skal lave et vindue. Og jeg skal have lavet... en pickaxe. Undskyld. Min hund. Det må jeg da håbe, at du siger undskyld. Undskyld YouTube. Undskyld YouTube. Det kan ikke være bekendt. Ej, der er en emeraldskål her i. Skal jeg tage den? Det er min. Jeg tager den. Okay. Det er den her. Ja. Ja, det er min. Det er faktisk min. Han har bare taget den lige pludselig. Så tog han den bare. Nej, løgner. Han lever selv. Nej. Og jeg har diamond. Jeg kan hive en til ud. Jeg kan hive 2 ud. Så må jeg så få 2. No. Må jeg få en der? No. Nu har jeg slået dig. Nu kan du ikke komme ind. Okay, nu sletter jeg straks den video, jeg har på YouTube. Hvis du gør det en gang til. Med dig. Okay. Der er nogen, der banker på. Ikke med mig. Jo, der er. Nå, der. Goddag. Vi gider ikke have det der til det C-selskab, så må du dø i stedet for. Har en gave. Jeg smider det til dig. Ja. Yeah. Det er din mad. Jeg har nemlig ikke noget mad. Ja, værsgo. Ja, værsgo. Ja, værsgo. Værsgo. Hvorfor lægger du det ikke i kisten? Det kan jeg lige så godt gøre. Hvor jeg får alt det her. Tak, okay. Nå, lad os lægge det i kisten. Og det er sjovt at lave YouTube. Hey, hvad med de andre af de der grønne nogen? Skal vi ikke have lægget... Hvem har lavet sådan en grøn pickaxe? Hvor er den? Dem her. Dem har vi haft 4. Hvor er det? Hvad er det? Dem her har vi haft 4 af. Giv mig den vise. Dem har vi haft 4 af, og der er kun 1. Godt. Undskyld YouTube. Jeg skal lige gøre det. Nå, Jut. Det må det igen. Og hvad laver du? Jeg ved. Lige her. Så kan I se YouTube, at han graver et hul. No! Så ved YouTube, at han nu skys. Hvad? Det var da ikke sjovt, bare. Endelig. Er der ikke hvad laver du? Du ved godt, den kommer igen, ikke? Hvad? Så er der ikke. Hey, hvad laver du? Jeg troede, jeg skulle hakke den der blok der. Der for dig. Men så hakker du den også. Er der ikke lys og slukker? Jeg går lige ind med det her.
i kisten. Nej, grus skal jeg have. Eller bare noget. Fordi jeg faldt ned lige før. Og det var meget irriterende. Okay. Så sidder han bare og griner altså. Bare fordi jeg sidder og griner, at han fik slået ned og kom, så går jeg bagud, så falder man selv ned. Ja! Det er ikke så sjovt. Jo da. Nej. Hvis Okay. Hvad skal du lave ud af det her? Nå, kan jeg ikke se det? Hvad? Jeg kan ikke se det. Må jeg se? Kan man ikke se det i den her? Prøv lige at give mig den. Prøv lige at give mig Men den. jeg kan ikke se det. LOL. Hey, vi kan lave glowstone blokke. Okay. Jo, jeg kan... Nej. Det først så var det der lidt. Og så flytter det så her. Det flytter sig. Se, det var der lige. Men så går det bare væk. Det er din skyld. Nej. Hvorfor smider du nu til mig? Jeg gider da ikke at have den. Det gider jeg heller ikke. Hvad skal jeg bruge den til? Det ved jeg det heller. Hvorfor gærer du mig den så? Det ved jeg heller. Altså, du har et eller andet svar. Nej, jeg har ikke. Jo da. Jeg brænder lige nu alt det her. Oh no. Vi har. Okay. Oj. Okay, der sprang en creeper. Ja. Tjek din mobil, lol. Hvorfor smider du? Det var til dig. Hvad skal jeg bruge det til? Men Jeg gider ikke at have det. det gider jeg da heller ikke. Nu smider jeg det til dig igen. Så må det bare ligge der. Det er ikke mig, der er skidt på gulvet. Det var det. Nej, det er dig, der er skidt. Nej. Jo. Jo. Så jeg går ned og miner lidt. Med min diamond. Diamond. Jeg mangler bare en diamond, så kan jeg lave en diamond pickaxe. Vil du have min diamond? Ja. Så kom til farvand. Okay, så kom ned i min. Okay, jeg kommer. Nej, kom lige ned i min. Her. Jeg var lige på det. Så. Du har fået den. Farvel. Er der en lyseslukker? Det her. Så det var måske en god idé, Gauss. Lol, jeg har ikke mission. Nej. No. No. Hvad? Please. No. Hvad er der? Ikke noget. Ja. Så jeg kan få en Lort, jo. No. Hvad er der? Skal jeg gøre det? Okay. Ja. Jeg burde kunne huske det. Yes. I got. Og ja, man kan ikke det at lave. Det bliver mørkt. Det blev skide mørkt. Undskyld, YouTube. Hvor var det ham, der han havde han havde fundet diamond?